Hej og velkommen til Flukkis Verden. Det er mor her, som er Flukki. Så er jeg kommet hjem her fra nytår af, og jeg har haft en sådan rimelig fantastisk par dage sammen med min lillebror. Det har været fantastisk. Og så har jeg lige brugt det meste af dagen her på lige at koble af en gang og lige høre fuglene kvidre. Men det er et lækkert sted, han bor. Der er lidt fin natur og åben plads og der er ro. Min nye kopper. Se hvor smuk den er. Hvor er den cute. Men det jeg har fundet ud af nu her, det er at jeg vil gøre min kanal til underholdningskanal. Sådan så det er Flukkis Verden. Underholdning for enhver smag. Jeg ved ikke hvor mange videoer der kommer om dagen. Jeg ved heller ikke, hvornår videoerne kommer. De kommer, når jeg har lavet dem, og så bliver de uploadet. Det kan være kl. 8 om aftenen, som det kan være kl. 10 om formiddagen, som der kan komme 3 videoer på en dag, som der kan komme 1 på en dag. Det kan også være, at det måske er en dag, hvor jeg ikke lige har lavet en video. Men i hvert fald, temaet for det hele, det er i hvert fald, at det skal være underholdende at se på. Så, så har jeg også et tema at arbejde ud fra. Og vælge, hvordan jeg skal lave mine videoer. Og nu har fuglene selvfølgelig været alene hjemme siden i mandags. Pibas! Det bliver det godt at gøre. Så jeg vil i hvert fald sige rigtig, rigtig mange tak for, at du lige har valgt at lige at kigge med her. Og så håber jeg faktisk, at du kom godt ind i det nye år. Fordi det er jeg faktisk også. Jeg har alle mine fingre nu. 1, 2, 3, 4, 5. Jo, det har jeg. Alle mine fingre nu. Så at, men som sagt, nu skal jeg lige have et par dage til, hvor jeg sådan lige mentalt også lige kommer op i gear igen. Men i hvert fald, der kommer videoer, når jeg har dem lavet. Og jeg ved ikke, hvornår jeg laver videoer. Så at, men du kan jo kigge min kanal dagligt for at se, om der skulle være kommet noget nyt. Og jeg har valgt at droppe min fanside på Facebook, fordi det kan lige så godt køre på min kanal, fordi der er jo alligevel ikke noget aktivitet på Facebook, alligevel i hvert fald ikke på fansiden. Og så synes jeg heller ikke, at jeg gider at bruge energi på det. Så at det kan måske komme senere. Hold op. Så rigtig godt nytår til dig. Jeg håber, du er kommet rigtig godt ind i det hele. Og så ses vi jo nok i næste video. Hej. Hej.